Hej! Så jeg kunne i dag kunne egentlig godt tænke mig at snakke lidt om freemium-modeller. Fordi freemium er meget op i tiden, og noget, der er kommet for at blive, er ret overbevist om. Altså en freemium-model betyder, at du giver noget væk gratis, og så har du en eller anden form for at opgradere folk til betalende brugere eller et eller andet den stil. Så det er ikke en freemium-model, betyder ikke, at man er filantropisk eller nødvendigvis superflink eller noget. Det er en model, der i mange tilfælde viser sig at være væsentligt mere lukrativ end så mange andre modeller. Altså i før i tiden kan man sige, hvis man købte nu det primært software og services og den slags der, jeg tænker på, det er klart, at altså, Det er sværere med reelle produkter. Altså det, der kommer tættest på, som jeg bare lige kan se, det er jo den der Gillette-model, ikke? Hvor man sælger en meget lækker metalskraber eller et eller andet den stil for meget lav pris. Og så skal man så betale for bladene bagefter, så det koster, og hvor bladene koster langt mere end, altså der er virkelig en stor fortjeneste. Man så det samme med Dymoen for eksempel dengang, sådan en var smart, ikke? At selve Dymo-maskinen der kostede ikke noget særligt, men Dymo-tapen kostede kassen. Man ser det med de der elektriske tandbørster, man kan få en super lækker elektrisk tandbørst for en 300-400 kroner. Men til gengæld koster børstehovederne 40 kroner stykket og så videre. Det er jo sådan en, det er ikke freemium modeller, men det er sådan lidt samme tanke, ikke? At man lokker forbrugeren over i en med et produkt, man måske ikke tjener alverden på, men til gengæld så er det forbruget, der umiddelbart koster. Jeg startede selv med at lave freemium helt tilbage med UB. Jamen der var UB gratis at bruge, men vi lavede premium level ovenpå, som kostede penge, hvor man kunne noget mere. Jeg kan ikke engang huske i dag, hvad fanden det var mere synderligt, for at sige det som det er. Vi gjorde det med Spamfighter for eksempel. Få en gratis Spamfighter, der fjerner spam, men hvis du bruger den kommercielt, eller du har adgang til nogle flere features, skal du betale. Amino er det samme. Du kan bruge Amino fuldstændig gratis, men hvis du vil ind og sætte din virksomhed til salg, eller i hvert fald have sådan en fremhævet-annonce, eller hvis du vil have, hvis du vil promovere over for de andre Amino-medlemmer, eller rabatter og alt muligt andet, så skal du blive Amino Plus. Og senest er det jo her i Dineo, hvor vi meget aktivt benytter freemium-modellen, faktisk i sin reneste form, ikke? Altså hvor at vi tilbyder et gratis regnskabsprogram, og det er jo fuldstændig gratis, der er ingen reklamer. Der er ingen begrænsninger i den daglige brug, og det vil sige, at man kan bogføre så mange bilag, man gider, man kan sende så mange fakturer, man har lyst til, man kan indgive sit momsregnskab, altså man kan faktisk alt ubegrænset i sin grundform. Men det, man så kommer til at betale for, hvis man vil det, og det er jo, hvis for eksempel man skal sende kunden til en kasse, jamen så hvis vi skal formidle det, sådan no cure, no pay, så skal man være pro-medlem. Hvis man gerne vil have adgang til et tilbudsmodul, og det kan man sagtens klare tilbud, kan man bare skrive et Word-dokument, og så kan man sende det afsted til kunden, så det er jo ikke fordi, det er noget, man behøver. Hvis man vil have, vi skal opbevare din bilag og så videre, jamen så koster det, du siger, det er egentlig bare bekvemmeligheder, der egentlig kommer oveni. Men hvad er fordelene ved en freemium-model? Fordelen er, at hvis der er noget, der vitterligt er gratis, som for eksempel Dineo eller Amino, jamen så vil kunderne ikke have nogen betingninger. Altså folk har, hvis folk får noget, der er fuldstændig gratis, og det virker ukompliceret, jamen så tænker de med deres emotionelle del af hjernen, at det vil sige, ah, det vil være dejligt at få en regnskab, få styr på det, eller det vil være dejligt at snakke med andre iværksætter, det vil være dejligt at få et spamfilter, det vil være dejligt at bruge Ubeat dengang, osv. Og man behøver ikke have sin logiske hjerne fremme på nogen måde, man går bare i gang emotionelt med det behov, man vil gerne være dækket, og så går man bare i gang og hygger sig med det. I det øjeblik, det koster bare 10 øre, så bliver du nødt til at tage din logiske hjerne med på råd, fordi 10 øre, det betyder, at du skal have dit kreditkort op af lommen. Du vil straks sidde og tænke, hov, er det et abonnement, charger de noget bagefter, misbruger de min kreditkortoplysning osv. Og det vil sige, at nu bliver du nødt til at tage en risikovurdering af, både på det økonomiske og det sikkerhedsmæssige og alt muligt andet. Og i det øjeblik er der, jamen så begynder al frygten at opstå, og så er det lige pludselig tvivlen kommer ind i sindet, og så er det bliver træ, så er det ikke bare noget, man lige akkurat bare gør, så er det, at man skal overveje det på en hel masse forskellige måder,
og så er det lige pludselig, at konverteringsraten bliver meget, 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 meget lavere. Det samme for eksempel, hvis du skal anbefale til andre et oplevelse, det koster penge, så er der altid lidt mere. Så er der sådan lidt, når hvis jeg nu anbefaler en der koster penge, tror den person så for eksempel, jeg får penge for at anbefale det? Og hvad nu, hvis den person køber der bruger penge på det, bliver skuffet, så personen tabt nogle penge osv. Så der kommer både over for en selv, men også det med at dele, det bliver meget mere... At det er der meget, meget færre, der vil gøre simpelthen. Hvis du kører en fuldstændig freemium model, som for eksempel Dineo er et godt eksempel på, uden nogen strings attached, du kan bare bruge det, bum, færdigt, jamen så er det meget let at sige ja til, og det er meget let at anbefale til andre, og det gør, at folk twitter meget om Dineo, det betyder, at folk facebooker meget, det betyder, at folk blogger meget, de anbefaler meget til hinanden, fordi what could possibly go wrong? Altså hvis jeg siger til dig, du kan bare bruge Dineo, og du går i gang med, at du ikke kan lide det, du har ikke tabt noget andet end lidt tid, og det er til at overleve. Den tid har du nok tabt alligevel på at sætte dig ind i et eller andet andet. Så på den måde kan man sige, så den virale effekt og konverteringen er meget højere. Og det interessante var faktisk, at for et halvt år siden, indtil for et halvt år siden cirka, så havde vi den tanke, altså så var der det budskab i Dineo, du kan bruge det gratis op til du omsætter 1 million. Og da vi fjernede den grænse på 1 million, så steg vores konvertering cirka med 20%. Altså det har vi gjort det, fordi der er stadig nogle mennesker, der bruger Excel og tænker, ja, det er jo fint, det er gratis op til 1 million. Hvad så, når 1 million skal betale 97 kroner om måned? Det gider jeg ikke. Jeg vil ikke betale et princip i mit liv, eller hvad vil jeg? Og så gad jeg ikke at bruge Dineo. Og det kan godt være, at de 20%, jeg får i dag, er dem, der måske aldrig kommer til at betale for det. Det tror jeg nu ikke. Jeg tror nu stadigvæk, at en del af dem vil. Men lad os antage, at de ikke gør det. Så er det stadigvæk 20%, der bruger noget, jeg allerede har lavet. Det vil sige, mine omkostninger ved at give det til dem er minimal. Men jeg har stadigvæk 20% flere mennesker, der kender til det, der vil elske det, der vil fortælle andre mennesker om det, der vil blogge, Facebook og Twitter. Og måske endda netop være dem, der vil være rigtig gode til at dele, fordi at de godt er klar over, at det er noget, de har fået, at det er noget, de har fået gratis, og derfor måske skylder lidt, selvom de i princippet ikke skylder noget som helst, jamen så vil de måske have den følelse, at det gør de på en eller anden måde alligevel. Så det er nogle af fordelene, og man kan sige, hvor mange kan man så forvente, opgraderer, når det kommer så langt, ikke? Og det er selvfølgelig svært at sige, fordi det kommer an på rigtig mange forskellige produkter. Altså det kommer an på, hvilken service der er, hvilken pris der er, hvilken målgruppe osv. Altså i Spamfarter var det cirka 6%, ikke? Og det er også, hvad jeg umiddelbart har hørt, stedet mellem 2-6%. Men så kan du tage Dineo, at de aktive brugere, vi har i dag, så er det 3-24% eller sådan noget lignende, der rent faktisk går ind og køber det. Og jeg håber på at gøre Dineo Pro så godt, så den andel faktisk vil stige hen ad vejen. Men det er ikke ved at forringe gratisprodukter, det er ved at forbedre provisionen. Det med at slå på brugerne, det kan man godt bruge, men hvis man kan lade være og køre noget, der bare ægte er væsentligt bedre end det gode gratisprodukt, du har, så tror jeg, at den positive effekt vil være højere i længden. Det er klart, på den korte bane, ved at gå ind og begrænse gratisversionen, så kan jeg selvfølgelig tvinge flere folk over, men det vil altid skabe mislyd, og det vil gå ud over et viral effekt. Altså, de mennesker vil måske ikke gå ud og anbefale på samme måde, de vil måske føle sig for råd eller et eller andet andet. Men altså, det kan man gøre, hvis man kommer i problemer, så kan man altid optimere effekten på den måde, men altså, men som udgangspunkt er det sjovere og rarere for alle parter, hvis man kan flytte det op her, ikke? Så man kan sige, at ja, det er selvfølgelig dyrt at give nogle folk noget gratis, men hvis man virkelig, i stedet for at bruge alle de mange penge på markedsføring, bruger pengene på produktet, og på det, man kan sige, at det, man taber ved at give noget gratis væk, så tror jeg faktisk, at man kan ende i en position, som er væsentligt bedre, fordi markedsføring bliver dyrere og dyrere, støjen bliver højere og højere, så det at ramme sit publikum, eller og få dem ind i sin fold, at bliver sværere og sværere, dyrere og dyrere. Så hvis man kan køre en freemium-model, så kan man skære kraftigt ned på, enten så kan man skære ned på markedsføring og bruge pengene på produktet, og bruge pengene på produktet, bliver det bedre, og så bliver det anbefalet mere, og så går en viral effekt, og så kan man køre det opad. Meget lige sådan nogle som Dropbox for eksempel, Apple iPhone for eksempel, som heller ikke har et enormt markedsføringsbudget, men alligevel sælger røven ud af bukserne, fordi produktet er så fantastisk, ikke?
Så det var lidt snak omkring en freemium-model, men husk, freemium er ikke at give en roman væk, og så beholde det sidste kapitel, hvor der står, hvem morderen er. For så er det ikke freemium, så er det at tage røven på folk. De skal have den fulde roman, kan man sige, og så må den lede en bundende version, eller næste bind, som ikke ødelægger det første. Det kan man så tage penge for, men ikke det der med, at ikke er det sidste bind. Så det skal være et ærligt godt produkt, folk kan bruge fuldstændig gratis. Kan du have det godt? Hej.